sig en gave, for som han har ønsket sig jo, med dejlig chokolade og kager til. Hvor smiler han, hvor er han glad, hurra, hurra, hurra. Men denne dag er også rar, for hjemme venter mor og far med dejlig chokolade og kager til. Tillykke. Oliver, længe leve! Hurra! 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 Og så er det lange. Hurra! Skal vi så synge Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Oliver. Happy birthday to you. Det er en gang i dag, jeg får sunget den på engelsk. Ja, godt. Ja, han oplever faktisk for første gang nogensinde, at han blev fejret i skole. Han har aldrig været i skole før på hans fødselsdag, men det er... Nå, okay. Er det ikke rigtigt, Oliver? Oliver, første gang du blev fejret i skolen. Jo. Hvad er der sket med dit øje? Øjenbetændelse, men det er næsten ved at Hvad er der lavet der? Jamen, hovedet blev flænset, fordi jeg skulle slå hul på noget. Så første gang, der gik det fint, så gled skruetrækkeren lige her, og så slog jeg over til. Skal jeg tage en serviet til dig?